Hosper un an eihemas adrianta grafontas pros eltontis epsege legon oti utos kalistois tutu da kalista pharmaca pros ehitemen. Det er fra Platons Staten. Og vi er et sted, hvor Platon er i færd med at forklare, hvordan forholdet skal være mellem de forskellige befolkningselementer i en by, som nemlig bliver behandlet forskelligt. Det svarer til, at vi var ved at farvelægge en skulptur, og nogen så kom og hånede os for ikke at give de smukkeste dele af figuren de smukkeste farver. Fordi øjnene, der er det smukkeste, var blevet malet med sort i stedet for den smukkeste farve, nemlig lilla. Det ville vist være nogenlunde fornuftigt af os at forsvare os ved at sige til ham: ja, og det er sandelig flot. Du skal da ikke forvente, at vi maler øjnene så smukt, at de slet ikke vil komme til at se ud som øjne. Og det samme gælder alle andre dele. I stedet skal du se efter, om vi giver hver enkelt del den farve, der passer til den, og på den måde gør helheden smuk. Det er jo skrevet i første halvdel af 300-tallet før vores tidsregning, og i Athen, og er et af den række af skriftlige vidnesbyrd, vi har fra græsk og romersk tid, hvor man kan læse sig til, at man malede skulpturer, og man læser om det på en måde, der gør det helt indlysende, at det var en fuldstændig dagligdags almindelig og ikke særlig bemærkelsesværdig ting. Nu skal jeg tale en lille smule om antikke fremstillinger af selve det at male en skulptur. Og der er situationen den, at vi har 4 eksempler bevaret, og alle 4 er så i øvrigt med i vores udstilling her i biblioteket. Men 4 spredt ud over 1000 år, det er jo ikke overvældende og kræver en forklaring. Det at male en skulptur var så fuldstændig totalt dagligdags og hverdagsagtigt og almindeligt, at det gad man virkelig ikke at bruge kræfter på at lave billeder af. Det at lave billeder i antikken, det var jo ikke digital fotografering. Det var noget, der skulle være en meget overlagt proces, som krævede håndværksmæssig færdighed. Og her der har jeg valgt en 13 mm høj gemme, en karneol, hvor i der er lavet en skæring, sådan at det kunne bruges som signetring. Og det man ser, det rammer sådan set lige midt ned i antikken, fordi vi ser en person i klædt kappe og med skæg, som på den måde karakteriseres som græker. Og det han umiskendelig er i færd med, det er at male en portrætbyste, og vi kan se på frisyren, at der er tale om et romersk kvindeligt portræt fra tiden omkring Caesar Augustus, sådan der omkring første århundrede før. Og der ser man altså lige præcis den tid, hvor romerne har erobret den græske verden, og hvor græsk kultur og kunst så til gengæld har erobret den romerske verden, og hvor romerske kunder efterspørger skulptur i marmor, udført græsk marmor gerne af grækere. Og de kommer til at arbejde i Rom, og jeg kunne forestille mig, at det her måske er en ring, der har været båret af en skulpturmaler i første århundrede før vores tidsregning. Så har vi her en vase, som simpelthen forestiller en maler, der er i færd med at male en Herakles-statue, kan vi se. Herakles-statuen er i sin statuedel, sin kropsdel, helt hvid. Og så kan vi vælge at sige, at det er fordi, den var tænkt at skulle være hvid. Håret er på den anden side gult. Så det kan være, at den ikke er færdigmalet, eller der har været andre intentioner. Det maleren er i gang med her, det er at male det løveskind, som Herakles jo altid har. Og der kan vi se, at han arbejder med voks som bindemiddel. Det hedder enkaustisk maleri. Og vi kan se, at der står en person, som er i færd med at varme voksfarverne op, og maleren er ved at påføre den med sådan en spatelagtig redskab. Og når man bruger den her slags enkaustisk farve, så har det en meget pastos, kraftig, tyk overflade, som vil være rigtig velegnet til alt, hvad der har at gøre med løvepels eller broderier eller den type ting at gøre. Og vi har eksempler, en hel del eksempler på, at enkaustisk maleri, altså med voks som bindemiddel, bruges side om side med temperamaleri, altså med æg eller protein som bindemiddel, fordi det giver 2 forskellige typer af overflader, og der kan være brug for begge dele på samme
skulptur, alt efter hvad det er for en type flade, man skal fremstille. Så det var så de skriftlige, og det var de visuelle. Og så er der jo de der lykkelige situationer, hvor man så kommer til at stå over for et antikt værk, hvor man kan se pigmenterne med det blotte øje. Og det kommer man til, ikke mindst fra med begyndelsen af 1800-tallet i Athen. Og vi kan som danskere glæde os over, at nogle af dem, der har vist os, hvad de så, det er danske arkitekter. Det jeg har her, det er et eksempel på, hvad disse danske arkitekter havde med hjem. Og arkitekterne gik i gang med at studere bygningerne med, om man så må sige, det blotte øje, opmålte, fremragende udførte tegninger, som de så farvelagde med vandfarve. Det er en del af en jonisk kapital, og hvor den hører til, hvilken bygning den hører til på Akropolis, det ved vi så ikke, fordi det har han ikke redegjort for. Men den her og to andre tilsvarende skønne, opmålte, farvelagte arkitekttegninger af fragmenter fra selve Athen er med i udstillingen. I løbet af 1800-tallet, der kommer der så syn for savnen på en anden måde. Og det er der, hvor man kan sige, at arkæologien afgør sagen definitivt. Det er så i Grækenland, at det hele kulminerer, og på Athens Akropolis, meget passende kan man sige, i midten af 1880'erne. Der gøres i 1887 især helt spektakulære fund af ekstremt velbevarede skulpturer, hvis farvesætning også er meget velbevaret. Og det betyder samlet set, at når vi er fremme ved omkring 1900, så er der ikke nogen fagfolk, der for alvor kunne finde på at benægte, at farven havde været en integreret del af såvel græsk arkitektur som græsk skulptur.